Hej, jeg hedder Claus, og jeg er fra firmaet UE, som har udviklet integrationen mellem Dandomain og Mailchimp. I den her video vil vi forklare lidt om, hvordan du smartest kan sende segmenterede e-mails til dine kunder, når de har handlet på din Dandomain shop. Vi starter med at have vores Dandomain shop her. Den sælger rødvin, hvidvin og champagne. Og så har vi vores Mailchimp-konto, som lige nu har 8 tilmeldte til vores nyhedsbrev. Det første vores app gør, det er, at når man går ind og køber et produkt, lægger det i kurven, går til tjekkeudsiden, indtaster sine oplysninger, så får man muligheden for her at vælge, om man vil modtage nyhedsbrev, når man gennemfører sin ordre. Det vælger vi at gøre her. Så går vi over i vores Mailchimp-liste, og her kan vi så se nu, at der er en ny subscriber på Mailchimp-listen. Det næste, som appen gør, det er, at den sørger for, at ens ordredata kommer med over i Mailchimp. Så når man klikker herhen på e-commerce, så vil man nu se, at den her kunde har købt en flaske Cremant Alsace og har købt for 202,5. Den pris, der står her, det er prisen eksklusiv moms. Det skal vi lige være opmærksom på. Hvad kan man så bruge det til? Det man nu kan gøre, det er, at man har mulighed for at sende nyhedsbreve udelukkende til de kunder, som har købt champagne. Det kunne for eksempel være, hvis man ønskede at sende nyhedsbrevet, fordi der er noget specielt ved den her champagne. Man har fået noget andet champagne på tilbud, og man ved, at de her kunder ønsker at købe champagne, frem for at købe rødvin. Det har vi sat op i det, som Mailchimp kalder segmenter. Så her nu kan vi gå ind og vælge at sige, at vi kun vil se alle de kunder, som har købt hvidvin. Så kan vi se, at der er 1, og hvis vi vælger champagne, så kan vi se, at der er 6. Så kan vi vælge at sende dem en e-mail. Det næste, som er interessant ved den her app, det er, at du får også tal med over, hvor meget de har købt, og hvornår de har købt. Og det vil sige, at så kan man også lave nye segmenter. For eksempel baseret på, når vi går herned til e-commerce data, hvilken kategori de har købt i. I vores tilfælde kunne vi bruge det til champagne, rødvin og hvidvin. Vi kunne gå ind og specifikt gøre det på produkter, eller vi kunne gøre det på dato. På den måde kan man også lave automatisering. Så når en kunde har købt en flaske champagne i den her kategori, så 4 dage efter de har købt, så vil vi gerne sende dem en mail om, hvordan de bedst muligt opbevarer champagne. Dernæst, efter 3 måneder, så ved vi, at der er en holdbarhed på den her champagne, som ikke er særlig lang, og derfor vil vi gerne sende dem en mail om, at nu udløber champagnen snart, så den skal drikkes. På den måde kan man hele tiden holde en løbende dialog med sine kunder på et helt andet niveau. Der findes allerede i dag et hav af kunder, som bruger Mailchimp-appen. Heriblandt printerpatroner.dk, som siger følgende. Vi er for nylig skiftet til Mailchimp, som vi finder meget mere funktionelt og brugervenligt i forhold til vores gamle nyhedsbrevsystem. En af de vigtigste funktioner for os er e-commerce 360, som overfører vores abonnementers ordredata til Mailchimp, så vi kan sende forskellige automatiserede nyhedsbreve til vores kunder, afhængigt af, hvilke produkter kunderne har købt. Vi har 2 udgaver af vores app, en Lite og en Pro. Lite-udgaven bliver der kun overført mails fra Dandomain til Mailchimp, og i Pro-udgaven får man også alt det her e-commerce 3 data med, altså ordredata. Det var alt for nu. Håber vi snakkes ved.